Hej med jer, og velkommen til Landerus Raid Aften med en lidt anderledes opstilling, end vi plejer. Fordi at jeg valgte nu at lave den på livestream sammen med jer og på remote. Så det bliver nyt. Det bliver sjovt at prøve det her. Se hvad der foregår. Og det var den store gruppe, jeg blev inviteret til her i håndøjen. Der er mange spillere. Det går stærkt. Det er super nice. Og så en fordel ved, at jeg er herhjemme og er på en computer lige nu. Jeg har selvfølgelig stadig mobilen her, jeg kører tingene på. Så er det, at jeg kan faktisk have rate counteren fremme, imens vi snakker om den. Hvilket er cool. Så Landerus, som vi kæmper mod lige nu, det er en flyve- og jordtype Pokémon. Den er dobbelt svag over for is, så jeg har selvfølgelig taget nogle is-Pokémon. Den kan vi snakke lidt om i næste raid-gruppe, mens vi kan se dem alle sammen. Fordi den bliver bare totalt smeltet af is, fordi det selvfølgelig er en dobbelt svaghed. Eller så er den også svag over for vand. Og nogle af de bedste counters, det er surprise, surprise, is-type Pokémon. Og selvfølgelig nogle Shadow-is-type Pokémon. Jeg har faktisk helt glemt, at jeg kunne tage min Mewtwo med, for jeg kunne give min Shadow Mewtwo Ice Beam, så ville det faktisk være rigtig god, kan jeg se det op. Det kan være, at jeg skal gøre det til den næste gruppe. Og så er det ret nemt at tage. Fordi dobbelt svaghed gør, at du til princippet kan duo, du kan måske trio den, hvis ikke I nær så høje, og afhænger om, hvilken is-Pokémon I har powered op, selvfølgelig. Så Landerus, den er her frem til på, jeg tror det er tirsdag, den er her. Så den er her lige et par dage nu, afhængig af, hvornår I får den her video. Jeg kunne forestille mig, at det her er lidt en bonusvideo i weekenden. Men ellers så har jeg jo lavet en raid guide for et stykke tid siden. Det her er en info, der er over på skærmen derovre. Det er ikke helt nyt for jer, hvis I har set alle videoerne. Den skal være i 22.41, står der her. Uden weather boost. Bum, bum. Og det var den her ikke, den her var 21, var den ikke? Jeg tror der var 21 den her, den kan også være shiny nu. 21.75, så den her er ikke rigtig noget værd. Men det er egentlig okay. Vi skulle bare rate på stykker. Og det kunne være cool, om vi skulle få en shiny. Det ville være en mega hammerende bonus at lave shiny. Nu må vi se, om det kan lade sig gøre i dag. Så mange ved ikke, om jeg tager. Landerus er faktisk ret spændende Pokémon i Master League. Jeg mener, at den anden version af den er en lille smule bedre, fordi den har sådan noget højere attack. Men du kan bruge begge versioner, og den her har vist faktisk det bedre moveset, mener jeg. Fordi den her har superpowers, fordi jeg kan huske, den er superpowers Stone Edge, hvilket er ret godt i Master League. For der er mange ståltyper, så nok til svært over for kamp. Og så er der så er der også nogle flyvende Pokémon, og der er nogle mange Pokémon, hvor sten er neutralt. Så det kan stå rigtig, rigtig hårdt. Så det kunne være cool. Skal jeg fokusere en lille smule på at lave noget lidt bedre kast på den Landerus her. Det omkring, jeg ved ikke, om man kan lave en excellent ud siden, jeg tror det ikke. For den er ikke så stor, den cirkel, jeg skal kaste på her. Nu er vi snart færdige med at lege. Fordi nu er vi nærmere 10 volt. Så tænker jeg, vi skal tage det lidt mere seriøst. 1, 2, 3. Nå, okay. Fair nok. Jeg nåede kun lige at nævne, at vi skal begynde at tage det seriøst, og så fanger jeg den selvfølgelig. Nå, jamen så har vi fået en Landerus. Og en Landerus, der ikke var særlig høj, for den skulle være 22.41, tror jeg det var. Ny gruppe, ny raid. Og den her gang er det Frederik og VIPs. Frederik er også VIP, men det er simpelthen det er stream VIP-gruppe, det her. Sådan er det. Det er nice nok. Vi tager den simpelthen med halv tid, du. Det er alligevel lækkert. Avalanche. Når jeg lige... Nej, jeg når ikke engang for min sidste Avalanche, ikke? Jo, jeg fik ikke final hit. Det kan være, jeg måske har fået hardest hitter. Vi ser på det. God tid. Over 2 minutter tilbage. Med vores VIP-gruppe her. Nice, nice. Jeg fik venskab op med Frederik. Du kan nå at få Lucky Egg på endnu, hvis det er. Jeg gør det ikke for en enkelt Ultra Friends, men... Kom så, hardest hitter til mig. Giv mig den. Nej, jeg fik Final Strike, okay? Så fik jeg ikke hardest hitter. Åh. Alligevel. Er den... Den var ikke særlig god, for den var ikke over 22. Men er den shiny? Det var normalt. Helt normalt Landerus. Yes. Må se. Vi har ikke lavet nogen excellente ved siderne endnu. Men det er også ret svært, for det er en meget lille cirkel. Bliv bolden, tak. Det ville være lækkert. Ej, er det sidste bold nu? Det er seriøst sidste bold. Hvad sker der for mit held i dag, altså? Jeg ved godt, at vi har trollet de første 5 kast, men alligevel. Jeg plejer da at fange min legendariske.
Sidste bold. Bare rolig i gang. Nej, hvad foregår der? Så fik vi lige en invite fra Kasper. Shout out til Kasper. Det er mega nice. Så har vi lige en landing rush sammen med Kasper. Og et par, som Kasper kender. Det passer super godt. Det er faktisk bare sjovt at sidde og, lave raids sammen med jer. Må spørge på, hvor mange is-pokémon jeg har. Indtil videre kan jeg se vand-pokémon og is-pokémon. Og en hypno. Hvad laver hypno herinde? Og hypno har selvfølgelig Ice Punch, som godt kan bruge sådan lidt. Jeg er glad for at se den der Wailord derovre. Det er ikke en Wailord, den hedder Wolverine. Wailord, det er en helt anden pokémon. Okay, så den får nogle tæsk. Au, det går jeg sørme også. Der kom en stånæs, der bare sagde slambam på min is-type Pokémon. Ah, hvor sad der. Au, for den. De der stånæs gør næs. Over 100 sekunder tilbage, det er lækkert. Åh, oh, nej. Min telefon har det varmt. Nu må jeg slukke for lidt af lys på skærmen. Den har selvfølgelig også haft det hårdt i dag. Har det til dig, mand. Ja, tak. Okay. Den ser ikke særlig shiny ud. Og den er virkelig skrald. Hvad foregår der? Den skal være 22-41. Halløj. Nå, oh, det var ikke langt nok. VIP Squad 2. 18-48. Fik jeg lige skrevet tidspunkt ned til mig selv. Here we go. Fire mand. Det skal jeg sagtens skulle gøre. Bidup. Let's go. Dobbelt sværd for is. Jeg ser noget Shadow Articuno. Det er rimelig sejt. Jeg ser noget Gyarados. Det er vand i hvert fald. Det er også super effektivt. Kan den her ikke please ikke have Stone Edge? Den smadrer bare lige Pokémon. Au, den havde Bulldoze. Okay, det er ikke Stone Edge. Det er stadig fint. Nej. Landorus med 2 minutter tilbage. En dødt problem. Kan den her ikke please være over 22? Nej, den er 21. Helt ærligt. Kan den så i mindst ikke være shiny så? Den er, det, jeg har kun fået skrald Landorus i dag. Please have lidt medlidenhed med mig og giv mig en shiny så. Nej. Skrald Landorus. Altså. Nej, det kan jeg ikke. Oj, det lykkes. Det lykkes at lave en excellent. Ja tak, i den anden. Jeg sidder og tænker, det der er no way. Men det lykkes. Og jeg fik det første bold, halløj. Nice, man. Det fortjener jeg også helt vildt. Nu har vi rent faktisk lavet excellent i alle siderne igen. Selvom, selvom jeg ikke regnede med at gøre det på Landorus. Ja. Nice. We done did it. Vi har fået excellent alle steder. Ligesom vores normale raid aften videoer. Liam Primate med Frederik og Light. 4 spillere. Det skal kunne lade sig gøre. Jeg tænker, I har nogle is-pokémon med, så kan vi godt smadre dem. Jeg ser nogle mammoth swines, det er godt. Lækker. Hold da op, baby, du er heldig. 2 shinies på 5 raids. Det her. Så vil jeg også have en shiny på den her. Det er min nummer 5 raid i dag. Au. Den gør næs. Er det fordi, den havde stenangreb? Jeg læste faktisk ikke lige, hvad der var, der stod. Avalanche. Det var måske Stone Edge, når den næsten deleted min Mammoth Spring. Nej, Superpower. Okay, men det går også næs på is. Au. Slam bam. Det kunne faktisk godt lide lidt, jeg fik last hit. Overvej at deltage FC Festivalen i sommer til sommer. Det skal du virkelig tage at gøre. Det er virkelig, virkelig fedt. Go first. Det er så hyggeligt. Og mega hype. Da-da. Final Strike, det er det, der hedder. Jeg havde last hit. Nice. Final Strike. Kommer du til level 50 i sommer? Det tror jeg. Det er planen i hvert fald. En Landorus, den var rent faktisk i 2200, men den er også kun lige 2200, så den er faktisk ikke særlig god. Ui. Nå, okay. Jeg skulle ikke have en excellent det venstre side. Bang. Excellent. Let's go. 1, 2. Lige bolden, tak. 3, ja tak. Så kører vi. Så slipper den. Okay.
Ja. Sidder og bliver træt, fordi du begynder stille og roligt at blive mærket udenfor. Plus jeg har det varmt. Og jeg har været på i nu 4 timer, ikke? Jo, snart 5 timer faktisk. Hold da hen. En sidste Landorus, fordi nu er klokken 7:15. Så det er en her, der havde 5-10 minutter tilbage eller sådan noget. Men det er en, det er en stor VIP-gruppe, fordi vi var så heldige, at både Frederik og Frederiks lillebror kan invitere til den her, så vi er 8. Så det er en meget cool en at slutte af på. Og så kunne det være rigtig, rigtig cool at slutte af på en, en shiny, ikke også? Eller en, der havde meget høje stats. Det kunne også være rigtig, rigtig nice. Så vi har lidt ekstra krydsfingerhelt i dag, tænker jeg. Det kunne være rigtig nice med noget shiny eller en, der var høj stats. Nu har vi fået virkelig lave Landorus hele raid aften. Den aller sidste her var 22 lige ud. Den skal altså være 22-41. Så det er langt fra at nogle af de bedste, jeg har fået mig. Så vi kan godt have en rigtig god en. Og hvis den er skrald, så må den gerne være shiny. Ja, så det er planen. Jeg ser masser af is. Det er lækkert. Jeg ser Mammoth Swines. Jeg ser Articunus. Så ser jeg også lige en Gyarados. Den laver noget god vand. Jeg ser noget Glaceons. Det er nice. Så vi giver den gas. Jinxer er det nu? Nej, vi jinxer den ikke. Jeg har jinxet min del til Mudkip Community Day. Hold du op, jeg har jinxet meget med alt det der. Havlvejr og regnvejr og wow. Jeg tror, jeg har opbrugt min jinx-kvote. med den dag der, man. Wow. Hvis ikke jeg set det nu med Mudkip Community Day, det var forfærdeligt. Altså, videoen var sjov. Men vejret, man. Hold nu op, det gik bare fra det ene til det andet hele tiden. Det var helt vildt. 22-41? Nej! 21-87? Hvad er det for noget skrald? Så må den gerne være shiny, ikke også? Kom med en lidt mere orange, end den plejer at være. Det vil være lækkert. Final Strike. Masser af bolde. Det er cool. Nej, dænge. Nå, ja. Vi har stadig hygget os på stream og til video i dag. Det kunne altså være cool lige at slutte af på en shiny, men så skulle det altså ikke være. Så er det ikke shiny, der er vores thumbnail i den video her. Så er det noget bonus VIP squad på stream eller sådan noget. Der bliver vores titel og vores thumbnail. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg får gjort det. Måske jeg kan låne den der diamant fra Twitch, som er vores VIP-symbol. Til at lave noget thumbnail med. Ja. Der er det. Det var godt nok hurtigt. Jesper, kan du sige mig, hvad du skal gøre for at blive VIP? Det kræver, at du er i top 20 mest aktiv på stream. Så du skal mere noget mere med på stream. Så skal du nok få VIP på et tidspunkt. Altså XL Candy. En masse skrald Landorus. Måske faktisk Ultra League, den her kunne godt være. Ellers så fik vi lavet en hel masse grupper, og vi fik lavet rigtig, rigtig meget raids på første uge. Det kunne være meget sjovt. Andet end at, det ved ikke om det er så godt, at det lyder som om det er skolerelateret i en titel. Men VIP raid group tror jeg er bare godt. Yes. Hvis I synes, at det var super duper fedt med noget raid aften bonus video, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Jeg var så rigtig stor pris på, hvis I kommer en tur ind forbi livestream twitch.tv/GoJesper. Kom og hygge med. Kom og være med til at lave nogle af de her optagelser og sjove, skøre ting på livestream. Hvis ikke vi ses på livestream, så må I bare have en fortsat rigtig, rigtig god weekend. Så ses vi selvfølgelig ikke på livestream i dag, men det kan være, vi ses på onsdag eller fredag eller en af de andre dage. Vi ses lige pludselig. Hyg jer. Hej med jer.